Jeg filmer. Så man kan høre, hvad du siger om Lego. Ja, man det. Ja. Når det optager sådan noget. Ja, så kan man tage film. Fader, hvad man vil. Så længe, mens du stadig kan sige noget. Altså, det er jo sammen med Jesus, du. Ja, hvad er der med Jesus? Ja, og Godfred i sin tid. Lego. Godfred. Så også med meget religiøse. Og kristelig fagforening, du. Og belaget i Vejle, har jeg hørt. Åh, Gud. Ja. Du lader være med... Ja, jeg skal nok stoppe. Men der var sgu en underlig mand. Ja. En underlig mand? Ja, han lavede en båndoptag, en lille skid. Og tager en ryg.